Halløj, så starter vi lige her. For at vores MySQL og POP og HTML og det hele kan køre sammen, så skal det have en server. Og hvis man skal have sådan en internetserver, så koster det penge, men man kan vælge at lave en lokal server, som man bare har på computeren, og der bruger man så sådan et program. Og det kan være flere forskellige, men nu kører vi lige XAMPP, og det kan være det samme. Så skal man starte med at tænde for det. Det gør man ved de to øverste her, og så kan man bare minimere den, så ligger den og arbejder. Så skal man så selvfølgelig ind på nettet, og så kan for at skrive, eller for at komme ind på den, så skal man skrive den mappe, man har det i. Men vi kan lige starte med at komme ind på serveren og kigge det, vi lige har tændt for. Så ser det sådan her ud, og der kan du også se et billede af den frame, vi havde åbent før. Og det er så her, man kan lave alle indstillinger for serveren og alle brugerdefinitionerne osv. Men vi vil starte med at logge ind på vores POP admin. Det er vores database, hvor så er vi på vej ind her. Så ser vores server sådan her ud. Og mange af dem her de er der i forvejen. Men den vi skal ind og have fat i, det er den der hedder Pro Users. Og så ind under tabellen herinde. Og så kan man se de brugere vi har på vores hjemmeside. Og så koderne de er så blevet krypteret, så de ser sådan her ud. Hvis man så kigger på de tre øverste og den nederste her, så vil man lægge mærke til at de er ens. Og det er så fordi de bliver krypteret ens hver gang. Men koden her den er 1, 2, 3, 4. Og det kommer så til at se sådan der ud. Så når der bliver sendt information, nu er det jo så ikke så væsentligt, når det er på en lokal server, men hvis den nu bliver sendt på nettet, så vil koden se sådan der ud hver gang, at den bliver sendt frem og tilbage, og så vil den være sværere at genkende for kriminelle. Så det er sgu meget smart. Men det er sådan, at vores database ser ud lige nu. Den kommer lige tilbage til, når vi opretter og skal bruge vores logins. Så nu vil vi godt besøge vores hjemmeside. Det der er i det, det er, at når man bruger det her XAMPP hedder det, så skal man gemme det ind i det. Og når man så er inde i mappen her, det er så XAMPP-mappen, så er det taget så hotdocs. Det er der, hvor den gemmer alt sammen. Og vi har så lavet en mappe, der hedder ITK, for det giver jo god nok mening at have det samlet. Og så er det alt det, vi har. Og når så det ligger inde på nettet, så spiller det godt sammen. Så jeg åbner lige nyt forsiden her. Og så ser vores forside så lige sådan her ud til at starte med, hvor man så enten kan vælge at oprette bruger eller logge ind. Og da vi ikke lige har nogen bruger, så logger vi ind. Og det kunne så være Claus. Og så kan din kode være 1, 2, 3, 4. Så står der så, at du er blevet tilføjet. Og det kan vi så lige gå ind i vores database og kontrollere, om du så også er. Så den opdaterer vi lige en gang. Så begynder tabellen igen. Og så kan vi se, der er Claus. Og han er sjov nok blevet krypteret på samme måde som alle de andre. Så det er jo godt nok. Så er der styr på det. Så går vi ind på for eksempel og ser, hvordan det ser ud, når man tilføjer en bruger. Det er herinde under. Det her, det er det man ser. Det er vores, altså det er teksten for selve den boks. Og så er handlingen, det man gør, det er det her. Det ser det forvirret ud her i starten. Og det er fordi man opretter nogle ord og nogle former og nogle token hedder de. Og når man så går længere ned, så skal man så bruge dem her igen. Men det som egentlig er vigtigt, det er det der står her. Det er hvor vi opretter forbindelse til vores database. Og så der starter vi så med at sætte vores kode ind i en og det er igen en der gemmer det her, så hver gang i stedet for at skrive vores login og vores navn, så skriver vi det her ud, og det kan man sige, når det så vores login navn og kode er kortere end det der, så giver det ikke så god mening, men det er så fordi det er fra en standardform, som vi har fundet og arbejdet videre med. Og det kan man så også se, alt det grønne tekst her, det er ikke med. Det er bare for at vi har forstået, hvad det er, man skal i alle de forskellige steps.
Det man så kan se, det er, at der er nogle forskellige problemer, hvor man så får noget at vide. Vi fik den her at vide, new user added, at der var tilføjet en ny bruger, men hvis dit navn allerede har været der, så vil vi få at vide, username already exists. Og så kunne det så ikke lade sig gøre. Og til sidst, så er der en hernede, hvis den ikke kan fange serveren, så skriver den, at det ikke lader sig gøre lige nu. Men hvis vi så lige skal prøve at logge ind, så kan vi prøve at gå tilbage til vores hjemmeside og trykke på login. Så vil den skarpe lærer nok lægge mærke til, at vi åbner et nyt vindue til vores login, og ikke, man kunne godt have åbnet det herover sammen, hvor alt det andet bliver kørt i. Problemet er bare, at når vi har logget ind, så vil vi gerne, at den åbner på siden for ny af, og det har vi ikke kunne få den til at gøre hver eneste gang, når vi logger ind. Nogle gange, så vil den godt, andre gange, så vil den ikke. Og fidusen i det er, at man skal linke, i stedet for at linke til det frame hernede, så skal man linke op til URL'en. Og det gør vi også, og så virker det. Men så er det som om, at vores Notepad++ her, det ændrer bogstaverne til store i stedet for små, og så virker det ikke. Så vi skal ændre det i koden hver eneste gang, så derfor så har vi valgt en anden løsning, simpelthen bare at åbne loginen heroppe på ny. Men nu vil vi prøve at logge ind. Så står der, at du er nu logget ind, det er noget, om du er at se, men så er vi inde på siden, som den ser ud. Så det er jo sådan set vores side, det her. Og hvis man så kan man se det frame herover. Det er der, hvor som linker videre herinde i midten, så skifter billedet herinde. Men URL'en heroppe i toppen, den ændrer sig ikke. Og hvis man lige skal kigge på den, så ser den sådan her ud. Det er simpelthen boksen over i siden, det ser sådan her ud. Og så ovenover, der har vi vores style sheet, altså hvordan det skal se ud. Hvor de andre sider har vi et centralt style sheet, som vi linker fra. Men lige præcis den her år vil vi gerne have til at se anderledes ud og være i de farver og størrelser, som står her. Så derfor så har vi været nødt til at lave en spiral for den. Når man er logget ind, så kan man besøge hele vores side, så det er ingen problem. Men hvis man ikke er logget ind, så har vi valgt, at der skal komme en fejlmelding, og det vil jeg lige vise, hvordan det så ser ud. Det man så kan se her, det er, hvis ikke vi er logget ind, så står der, at man ikke kan access this page. Men så prøver jeg at logge ind. Det gør jeg lige. Sådan her. Og så går jeg her og opdaterer. Så står der, velkommen Claus. Så er du velkommen på siden. Og inden der kan så ikke lade sig gøre. Og for lige at runde vores log ud her af, så kan vi lige gå lige prøve at trykke på den og logge derud. Så kan vi lige gå ind og se, hvordan koden til det ser ud. Det er nemlig det er meget simpelt. Det er man starter en session og lukker en session. Så kan man selvfølgelig ændre det her til stort det. Og det man gør, det er session start. Det er, at man laver forbindelse til serveren, og når man så laver destroy, så fjerner man så forbindelsen til serveren. Så når man fjerner forbindelsen til serveren, så er man selvfølgelig ikke logget ind mere. Og så er man så logget ud. Så det er sådan set den måde, man laver det på. Og her kan man se vores kryptering af siden, kan man sige. Hvor man igen på hver eneste side er nødt til at logge op på nettet med vores koder og så videre, og hvad for en database den tager det fra. Og så skal den så kontrollere, om du er logget ind eller ej, og så kan du så se, at du får en access error eller en access welcome. Så det er lidt med vores login og logud system, du lige fik der. Når man så ser på teksten her, så kan man se, at i toppen er det PHP, og længere nede er det så HTML. Og det gør så, at vi kan skrive i begge dele. Det der så er meget vigtigt her, det er, at vi altid gemmer i PHP. Man kan se heroppe, der står .php ved dem alle sammen.
For eksempel i vores login her, der kan man se, der er ingen POP i, men vi gemmer per definition altid i vores POP. Fordi den kan åbne begge dele, og hvis vi gemmer i HTML, så kan den ikke åbne POP. Og så vil vi være på glat is, for eksempel ved den her, hvor det faktisk kun er POP. Undtagen lige nede i bunden, hvor der står noget HTML. Noget andet, vi så har gjort os til vane, det er, at vi altid har vores HTML skrevet på sådan her. Sådan at vi har titelbladet her, sådan at der oppe i browseren, deroppe i hjørnet, der står der så Bilnyt. Og sådan gør vi altid som hovedregel. Der er nogle steder, hvor skal vi se, man kan finde en, for eksempel her, der har vi så ikke engang givet at skrive POP, for det er ikke nødvendigt. Men det er gemt i POP, så hvis vi fik lyst til at tilføje noget POP, så ville den godt kunne læse det. Velkommen til. Her er vores velkomstside. Den her. Som vi kan se, så har vi lige klippet sponsorat frame sættet ud herover, da det ikke lige var relevant at have med, når vi skulle forklare om den side man kommer ind på, når du logger ind. Herfra der står også, at vi har lidt muligheden herovre i det her frame med, at vi kan komme ind på andre undersider, det vi forklarer lidt senere. Og så har vi stadig samme top. Det er det Jeppe og Kasper så forklarer det om. Men vi vil lige gå ind og kigge på, hvordan den her forholdsvis simple side er bygget op. Det gør vi hernede i Notepad++. Og den har vi her. Der kan vi se, der er det HTML, og så har vi en body, altså det vi skriver ind i HTML. Så selve kroppen på hjemmesiden. Det er det her, der står med en body. Vi har vores meta her. Meta charted, det er den, der gør, at hjemmesiden kan læse EØO, og så også vise EØO, uden at skrive underlige tegn i stedet for. Så har vi billedet på hjemmesiden. Det er her, og det hedder velkommen. Så er det JPG-fil, så har vi bredden og højden på den. Så efter billedet kommer der et mellemrum ned til vores POP, som starter med en tags, og så spørgsmålstegn POP, og så skriver vi echo, fordi vi vil have en linje. Det vil sige noget. Det er samme som en paragraf i HTML-sprog, men det er så lige meget her. Så kan vi se, der starter med gåseøjne, så skriver vi det, vi vil skrive. Så slutter vi af med punktum, og så har vi så har vi et mellemrum efter det sidste tekst ned til næste linje, der kommer her, og så afslutter med semikolon. Så kommer så lige for at gøre lidt lettere for os, når vi ser programmere, så vi selv lige laver mellemrum her. Så skriver vi en ny ekolinje her, så det vil vi skrive igen. Afslutter med, altså teksten er i gåseøjne, afslutter med semikolon, og så afslutter POP. Det vil vi skrive POP. Det afslutter med et spørgsmålstegn, så slut tags. Så kan vi gå ind på hjemmesiden og se, at det er det, der står. Vi har vores billede, og så har vi teksten, vi har lavet. Så kan vi sige, okay, man vil godt vælge at sætte billedet der i midten, så kan man gå herop over billedet, sætter vi ind her, så skriver vi det, vi vil have til at sidde i center. Så gør vi laver lige mellemrum her imellem, så skriver vi, slutter vi center der igen. Nu, det der kommer efter, det her, det skal så ikke stå i center. Så gem, gå ind på hjemmesiden, opdater den, og så står billedet i center. Det er smart, det er fedt. Så kan vi prøve, hvis vi nu flytter det der center. Det flytter vi herfra. Sletter det der. Og sætter vi et hernede under. Så ser vi lige, hvad der så sker, om den så gemmer vi det. Så herinde. Skulle den gerne flytte tekst med ind. Det gør den. Sådan der. Så sådan fungerer det. Det er sådan rimelig nemt at have med at gøre. Men det var sådan set vores velkomstside. Hej og velkommen til Bilnyt. Jeg vil fortælle lidt om, hvordan vores hjemmeside den er opbygget efter vores login det er accepteret. Som generelt for hele vores hjemmeside, så har vi opbygget nogle framesæt, som følges rundt på alle sider. Vi har en horisontal frame, der ligger her i toppen, som afgrænser vores Bilnyt logo, og et link heroppe, jeg forklarer lidt om senere. Men det går igen på alle vores sider. Så har vi en vertikal frame, der ligger herover og afgrænser vores søgemuligheder her på vores hjemmeside. Og som den eneste side på vores hjemmeside, hvor der er ændret lidt i vores frames, det er her på velkomstsiden. Der har vi en vertikal frame over i højre side, som afgrænser vores sponsorer, hvor alle vores sponsorer de er reklameret med deres logo, som så også binder et link til deres egen hjemmeside.
For lige at vise, hvordan vores menuside den er bygget op i PHP, så vil jeg lige demonstrere det nu. Vi har vores menu side herinde, hvor det kan ses, at vores frames de er bygget op. Vi har 2 framesæt, og når de hedder rows, R-O-W-S, så betyder det, at det er de horisontale frames. Dem er der 2 af, og så har jeg sat et framesæt ind her, der hedder cols, C-O-L-S, og det betyder, at det er en vertikal framesæt, der er sat ind. I og med, at der står 20 her, og så procent bagefter, det betyder, at størrelsen på det frame skal være 20. Og størrelsen på det andet frame, det bliver så stjerne, det betyder, at det skal være det resterende. Hvis vi så vælger at gå ind på frame D, som er kaldt top, det vil sige, det er det frame, hvor vi har vores logo i, så går jeg over i den side, og her kan vi se, at til start med, så IMG, det betyder, at vi har sat et billede ind, og størrelsen på det, bredden og højden. Oven på det billede, der er vi lagt endnu et billede ind, som ses her, egentlig på samme måde, og det har vi så forbundet til et link til Facebook. Ja. I praksis. Med hensyn til det Facebook-link, så vil jeg lige vise, hvordan det fungerer i praksis. Så tilbage på hjemmesiden. Like os på Facebook. Det prøver vi at klikke på. Og vupti, så er vi inde på Facebook, inde på Bilnyts fanside. Og tilbage til hjemmesiden. Vores frame herovre med sponsorerne, som jeg nævnte før, de er også bundet til et link, og det er bygget op på fuldstændig samme måde, som vores link til Facebook, det var, som jeg viste lige før. Nu vil jeg prøve at vise, hvordan nyheder er opbygget. Jeg vælger nyheder, og som sagt, så er vores hjemmeside opbygget på den måde, at det øverste frame heroppe, og det frame herovre i venstre side, de er fast. Så det er sådan set kun det store frame herinde i midten, hvor der sker noget på de forskellige sider. Men under nyheder, der har jeg delt den store frame heroppe i 2 frames, så jeg kan have 2 nyheder på en gang. Og det vil jeg vise inde i PHP, hvordan det er bygget op. Ind i frame nyheder, som den map her den hedder, der har jeg indsat et framesæt igen, og kaldt det ene frame for nyhed 1, og det andet for nyhed 2. Hvis jeg vælger nyhed 1, så kan jeg se, hvad jeg har oprettet herinde. Jeg starter med at lave en H1 heroppe, som er en overskriftstype. Så har jeg sat den kode herind, metakoden, som betyder, at hjemmesiden den gør det tilgængeligt at kunne se Æ, Ø og Å. Og så har jeg sat et billede ind, hentet ind fra nettet her. IMG, det er selvfølgelig indsat billede. Så har jeg valgt en H2, som er en anden form for overskrift. Og en normal B, det er bare en tekst, du kan indsætte. Og BR, det betyder, at der skal være mellemrum. Og det har jeg i nogle steder hernede igennem teksten. Og fuldstændig på samme måde har jeg bygget nyheder 2 op. Ja, sådan er det. Og så vil jeg lige fortælle lidt om siden her, der hedder om os. Der har vi lige kort nyt billede, lækker billede har vi her, så har vi, hvem er vi, så har vi lige nogle billeder selv. Og her har vi brugt en tabel for at kunne styre billeder og tekst her, så det kommer til at stå ovenover hinanden, og ligesom var bundet til hinanden, så det billede det er faktisk bundet til den tekst, der er ikke, hvis man markerer den, så kan se den tabel. Det er svært. I hvert fald, der er brugt en tabel, det kan vi se på scenen, når vi går ind i programmeringsprogrammet her. Men igen, der er blevet lavet noget her i toppen, så er der lavet sådan en vandret linje, for ligesom at adskille det lige fra, kommer der noget nyt. Så har vi igen her, hvem er vi? En overskrift, det er så centreret det her nede. Og så er tabellen sat ind, den er så også centreret. Så igen, så har vi en afslutningslinje, hvis der nu skulle komme noget mere hernede. Det kan altid komme jo. Går vi hen og kigger, sætter den over på framet om os. Så kan vi igen se, at vi har vores meta, der ligesom fortæller, at den kan skrive AØ, og så vise AØ. Så har vi centreret overskriften, kort om bilnyt, det er den vi har her. Kort om bilnyt, det er den der. Ellers så kan vi se, at det står i center, bilnyt og PHP'en, teksten i vores PHP-tekst er også centreret, fordi jeg først afslutter centret hernede.
billedet om os er sådan set også centreret. Det er altså ikke, nej. Det burde den have været, det er den også. Det er bare fordi, der er det POP-tekst der, som rører rundt på det selv. Så har vi et par mellemrum, og så kommer vores adskilte linje her i blå. Størrelse 5, den skal fylde 100%, altså hele framen, hele vejen over der. Så det er i orden, så kan man lave den om. Man kan skrive red, så lige igennem. Så går vi herind, så siger vi om os, og så bliver den rød. Det er meget smart. Men vi laver en blå, det passer bedst til vores tema. Der er så nogle farvekoder, man kan bruge, men vi har bare valgt at bruge teksten her. Nu gør vi blå igen. Ja. Igen, så kommer vi ned i hvem er vi. Der har vi også her. Der har vi så skrevet her inde i overskriften, inden vi sætter den første sluttakst, at det skal stå i center. Det er også en måde at gøre det på. Og så har vi igen her fra paragrafen, align center, og så sluttakst. Så skriver vi det, vi skriver, mellemrum, slutparagraf. Og så har vi lige en lille underoverskrift, som også er centreret. Så kommer vores tabel her. Der kan vi så se, der centrerer vi også tabellen ved at skrive center, og så har vi tabellen, der begynder. Det der border, det er rammen på, hvis vi sætter den til 1, så gemmer, så går han og kigger, så bliver rammen omkring tydelig. Det er vi ikke interesseret i. Så vi sender bare sådan 0. Så kan man se den første række, eller første kolonne må det være, der står Jeppe Jøj, og han er hovedaktionær. Så næste derovre, der har vi Kasper og Mikkel, og så næste til sidst. Så nedenunder, der kan vi så se, vi starter også med første billede, det er også Jeppe, så billedet af Kasper, og så Mikkel, og så videre derovre, og de er samme bredde og højde for, at det ser bedst ud. Så slutter vi tabellen af her. Table, det er for at slutte af, at vi se, så bliver det der markeret. Det der markeret, det er så at sige, alt derimellem, det er sluttet nu. Og det er så billederne her, så går jeg op og kigger, så vil også se, at det er teksten på os. Hele tabellen slutter af der, og sender slutter af der, så alt det vi kommer efter nu, det vi starter ud i venstre side, men når vi angiver det noget andet, så igen har vi vores slutlinje. Den der, så afslutter vi sådan set dokumentet for den her side. Hvis man nu vil skrive en kommentar til det, man har skrevet hen for mig, så kan huske det senere hen i en anden programmering, eller hvis man skal programmere videre engang, så vil jeg gå herind i den, der hedder om os igen, så kan man se, det der er markeret der, det er sådan set en kommentar. Den er ikke synlig inde på siden, og det skrives, du skriver en kommentar ved at lave en taks, udråbstegn, så 2 bindestreger, så det du vil skrive, afslutter med 2 bindestreger, så en sluttaks. Så man kan se, at teksten er lidt op til noget grøn. Det betyder, at det ikke er med i selve dokumentet. Jo, det er med her, men det er ikke med for betydningen af programmeringen af siden, der skal vise. Derfor skrives det som grøn, så både PC'en ved, at det ikke skal med, så du kan se, at det er en kommentar, du selv har lavet. Så vi så går videre nu her fra vores om os, og videre ned i vores gode råd her. Og det ser sådan her ud. Den er vi igen bygget op med en blå streg, der ligesom adskiller afsnittene. Vi starter med at have nogle gode råd til dig og din bil, og så har vi her gode råd til dig, og det vi har gjort brug af her, det er sådan set, vi har brugt en definition, vi har defineret et ord til at til at skrive et andet ord. Så hvis man nu skulle skrive Lamborghini hele tiden, så er det rart nok, at man kunne skrive car. Det ser vi i en opbygning. Lige med Lamborghini, så hver gang man skulle skrive Lamborghini, så skrev man bare car. Det kunne spare en for noget. Det er sådan det vi har gjort her. Hver gang der står bil, så står der noget andet inde i programmeringen. Det kigger vi på lige om lidt. Nu skal vi lige se her. Det er bygget op med en tekst i venstre side, en overskrift centreret, så er lige et billede herovre i højre side for at give lidt følgere. Helpful tips, det kan man altid. Det er her, så ved man ligesom, det er der, det er. Vi går ned og kigger på opbygningen af. Igen, det er HTML. Og så kommer kroppen af der. Så Exploren. Browseren kan læse AØO. Der, vores overskrift, igen centreret. Og det står skrevet ind i den første holdtaks. Billedet, det er så det i højre side, det står der. Også det er så skrevet ind i billedet, taksen der. Så kommer de et par mellemrum, så kommer først gode råd til dig. Så har vi vores POP her. Og det der med, som jeg sagde før, med at man kan definere et ord til hvert andet ord, det står her. Her har vi defineret car,
til bare at være bil. Og så har vi lige givet et par eksempler på, hvor vi bruger car. Altså her, sørg for at vaske din car, så der står så bil inde på hjemmesiden. Der står til sidst, men vi kan også bruge det inde midt i noget, som vi egentlig har gjort. Lidt længere ned, det kommer her, ja. Gode råd til din bil. Igen, der er vi at definere car til at være bil. Først afslutter vi POP'en der for det første mellemrum og en ny overskrift. Så kommer der mere POP her. Vi starter med at definere bil igen. Og så bruger vi det inde midt i en sætning lige der. Og afslutter med det igen her. Så der står bil 2 gange i den sætning. Og her har vi så bare til at stå inde midt i en sætning, står der. Og så afslutter vi ind vores POP. Mellemrum, og så kommer den der blå tværgående streg. Det er koden for den her. For lige at I er opmærksom på, så er det her vi er til at stå bil. Og der. Og der. Og det er sådan et eksempel på, hvis vi nu skulle skrive et længere ord end bil, hvor det giver lidt mere mening at bruge sådan en forkortelse for et ord, så er det meget fint. Lige her der er det ikke så relevant. Det er mere fordi, at vi gør det her. Det virker. Vi går videre ned og kigger på den næste halvdel med færdselsloven her. Der er igen brugt en tabel for at styre det, og så en overskrift, og så er der så billeder ind i tabellen med lidt tekst. Og så har vi den afsluttende blå linje. Der, vi starter med at centrere vores overskrift. Det er en anden måde at centrere overskriften på, som vi står på den anden side. Så tabellen, så sætter vi igen borderen til 0, altså borden på tabellen, den er lige 0, så den er ikke synlig. Så starter tabellen sådan set der. Og det første er den starter den der, hvor vi giver den til 0, men det øverste med teksten i, det starter der. Og så har vi overskrifterne, som vi også ser inde på hjemmesiden. Der. Og der, det er det, vi har til at stå her og her. Så afslutter vi den øverste række i tabellen, og så starter vi på næste række, og der kommer så billedet af byskilt, som vi ser der, og hvor hurtigt vi må køre. Det er for at vise, vi kan igen. Det er sådan, det er det samme for hele tabellen. Det er bare andre billeder, vi sætter ind. Og så slutter vi det hele her. Og vi afslutter centerpunkten der. Og så har vi lige en mellemrum ned til vores blå afsnitslinje. Men det er det, man kan godt se her, at det der, det er ligesom, det er en række med 2 billeder i. Og her har vi en ny række med 2 billeder i. Hvis vi skulle bruge flere billeder af vandret derovre, så har du bare sætte nogle flere af de her TD-tags ind inden for det der, så får vi 3. Det er vældig fint. Nu vil jeg lige vise, hvordan vores forum det ser ud. Klik ind på forum, og der er blevet skrevet nogle beskeder herinde på vores forum, kan vi se. Vi kan lige prøve at oprette en ny kommentar. Det er Kasper, der skriver hej med jer. Flot hjemmeside. Comment. Så går der lidt, og så kan vi se, at den er kommet her inden for det sidste minut. Kasper skrev her med jer, flot hjemmeside. Det er faktisk muligt at like det. Simpelthen. Jeg vil lige vise, hvordan det fungerer i PHP. I og med tid den har været knap, så burde man nok have lavet et forum via en MySQL database. Men det har vi lavet i ren og skær HTML. Det vil sige, at det egentlig er linket href, det er linket fra en HTML commentbox.com. Det vil sige, at vores gæstebog, den kommer til at ligge inde på den hjemmeside her, som egentlig er databasen for vores gæstebog. Men det er stadigvæk muligt for os at kunne gå ind og skrive på vores hjemmeside, og beskederne vil altid blive gemt der, og vi vil alle sammen kunne se, hvad hinanden har skrevet, og svare på hinandens kommentarer. Og igen er meta-boksen her, metakoden sat ind, for at kunne skrive AØO i alle vores kommentarer til vores gæstebog. Så sådan er det. Nu vil jeg vise, hvordan vores biltest-side den ser ud. Klikker på biltest, og her kommer nogle test over nogle biler, som vi har lagt ind. Det er igen kun i det store frame, hvor det ændres, og her er opbygget 3 framesets, og det vil jeg lige vise, hvordan det fungerer i PHP. Inde i et store frame, når du klikker ind under biltest, så har jeg opsat et frameset med 3 frames, og jeg har hver givet
hver frameset en procentsats på 33%, så de bliver cirka lige store, de 3 frames, og jeg har kaldt dem frame 10, frame 20 og frame 30. Og de er bygget op på samme måde, men vi kan lige prøve at gennemgå for eksempel frame 10. Til at starte med er der sat et billede ind, ganske enkelt, og igen er metakoden sat ind, for at kunne skrive A, Ø og Å. Og så er jeg startet med at skrive B, og sluttet BR hernede, det vil sige alt det tekst her, det ligger under den kode B, og BR er igen bare mellemrum. Så enkelt er det. Nu vil jeg forklare, hvordan vores side Find din bil den ser ud. Det er sådan, at vi fra Bilnyt gerne vil hjælpe en kunde med at finde hans kommende bil. Så hvis jeg nu lader som om jeg er en kunde og ønsker at finde en bil og vælger, at det skal være en dieselmodel, så kan jeg klikke af i de her checkboxe. Og jeg vil gerne have en Audi, og den skal minimum kunne gå 12 km på literen, og så skal det være en cabriolet. Så kan jeg via de bokse her skrive mit navn ind. Så vi skrive, jeg hedder Thomas, og min mail det er thomas.dk. Og en kommentar, jeg vil gerne have en sort bil, kunne jeg for eksempel skrive. I og med at jeg trykker send, der åbner der sig en mail med alt det input her han har valgt. Og så er det egentlig bare at trykke send fra Thomas' side af, og så bliver den sendt til redaktionen fra Bilnyt. Jeg vælger så ikke lige at trykke send, fordi at vi ikke har oprettet en mail, der hedder redaktionen Bilnyt, men det kunne man gøre. Jeg vil så lige gå ind og vise i PHP, hvordan den er opbygget, den side. Den ser således ud. Igen til at starte med har jeg sat meta-koden ind, for at vi kan skrive A, Ø og Å. Så har jeg noget her, form. Den form her, den indebærer sådan set alt, og slutter først helt hernede. Så det vil sige, at en action, det er, når jeg trykker send hernede på den sidste knap, så sendes der en mail, som er mail to, og så redaktionen bilnyt.dk. Og så har jeg ved hver emne lavet en overskrift, en H1-overskrift, og de lille checkboxer der, de kommer sig af den kode her, input type checkbox, og så kan jeg give den et navn, og value, det er simpelthen, der står 0 her, det er det, der kommer til at stå, hvis nu at man vælger at klikke af i den checkbox. Så i mailen kommer der til at stå ud fra diesel, der kommer til at stå 0. Så er det muligt for os i redaktionen at se, hvad kunden han har valgt. Og sådan er det sådan set hele vejen ned med de forskellige typer af kategorier, man kan vælge. Og så er indsat en H3-overskrift, hvor der står send os en mail og vil finde din kommende bil. Hvor at, der så er input type text. Det er så en tekstboks, hvor du kan skrive dit navn. Og en e-mail tekstboks, hvor du kan skrive din e-mail. Og en tekstboks til kommentarer, hvor du kan så skrive dine yderligere kommentarer. Og så er der indsat en kode her, der er input type submit, og det er så send. Her kan jeg så sende hele e-mailen her, og den indbærer så det hele, fordi at form action den står helt i top. Og så den sidste kode, det er så reset, hvis jeg vil slet alt, hvad jeg har valgt at starte på ny. Så det er sådan, det ser ud. Nu vil jeg vise, hvordan vores kontaktside den ser ud. Klikker på kontakters. Her er det igen kun inde i det store frame, hvor det ændres. Og der er skrevet noget tekst. Og klik på kortet for en rutevejledning. Jeg har lagt et billede ind af, hvor H.C. Andersens vej 9, altså Viborgs Teknisk Gymnasium, det ligger. Og når jeg klikker på det link, så sender den mig videre og åbner en ny fan heroppe ind på Kraks hjemmeside, hvor det så er muligt at finde en rutevejledning til netop vores adresse. Jeg vil nu vise, hvordan det her det fungerer i PHP, hvordan det er opbygget. Jeg har startet med at sætte en meta-kode ind igen, hvilket gør, som nævnt tidligere, at det er muligt at skrive A, Ø og Å, at det er muligt at kunne se det på vores hjemmeside. Igen har jeg valgt en overskriftstype og en ny overskriftstype i H1 og H2. Og så har jeg indsat
et link, href, som er et link, og det er tilsluttet til det billede af kortet her, som er lagt ind. Noget, der er bemærkelsesværdigt ved linket, det er, at der står target, og så er lige med, så i anførselstegn _blank, hvilket betyder, at den skal åbne et nyt faneblad på nettet. Det var det.